Jeg hedder Peter Bysted, og jeg er med i bestyrelsen. Og jeg er meget, meget glad for, at vi nu har lejlighed til at sådan så småt og løfte sløret for, hvad der skal foregå over på den anden side af vejen her. Vi har jo arbejdet i snart 5 år på projektet, og vi har gjort ret meget ud af at ikke fase ud med en masse planer, så vi ikke kunne blive sådan. Vi vil gerne have en vis soliditet i projektet, før vi gik ud med det. Så det her det er faktisk første gang, vi overhovedet fortæller lidt bredere om det. Og det vigtigste for os, det er jo, at det handler om planetur supporters, altså at få noget lokalt engagement, og meget, meget gerne folk, som vil være med til at udvikle stedet over tid, og brænde for stedet. Min opgave lige nu, det er sådan set bare at fortælle jer om en lille smule om byggeriet over på den anden side. Og I kan se et billede der, og jeg har 2 andre billeder her, og det er jo ikke nok til at præsentere fuldt byggeri. Men de andre skal også sige noget, så jeg vil bare gøre det relativt kort. Efter at mejeriet blev revet ned, så ligger der så en grund nu, og der ligger en bygning, som vi kalder 119. Det er nummer 119. Den grund og nummer 119 indgår i det nye projekt. 119 bliver bygget om til at være et café, måske et bageri, og på selve grunden ligger der så en torvehal og en servicebygning, kalder vi det. Og den servicebygning, det er en del af det samlede plan på området, nemlig at vi gerne vil understøtte bæredygtig turisme på Vestmøn med cykelturisme og vandreturisme. Så derfor skal der være visse faciliteter til vandrere. Så vi regner med, at omkring februar skulle vi gerne gå i jord. Men I kender jo byggeri, og byggeri kan ændre sig meget undervejs. Og om det bliver februar eller marts, det tør jeg ikke love. Men vi laver en hjemmeside meget snart, og den kan I følge, og den hedder selvfølgelig fanefjordtorv.dk. Nu ved jeg ikke, hvor meget I kan se på afstand, men den her plan, I ved, her er brusen, og her er så grunden, der er markeret med gul, og hernede er der, jeg kalder det mosen, nogen kalder det søen, nogen kalder det vandhullet. Det er et meget, meget skjult sted. Det regner vi med, at det skal åbnes op, således at der bliver en offentlig adgang, og så bliver et attraktivt sted at gå ned og kigge. På grunden her, der skal der lægges et bytorv, en plads, hvor der kan afholdes markeder. Og selve torvehallen her bagved, det er et åbent hal. Det er ikke den der er selvfølgelig port i den, men det er ikke et isoleret sted, som Rosen for eksempel det. Det er et åbent hal, hvor man kan sælge varer ind under. Der kan også foregå andet end at sælge madvarer. Og Lette vil fortælle lidt om vores drøm om at udvikle lokal fødevareproduktion. Men det er klart, at det sted her skal også bruges til julemarkeder, til arrangementer af alle mulige interessante slags, som gør, at der kommer liv på Vestmøen. Også gerne ud over sommersæsonen, hvor der er liv. Så det er i hvert fald et af vores væsentligste mål, det er at skabe noget liv hele året rundt i den ene eller den anden form. Den bygning her, det var den, jeg sagde, 119. Der kommer der en lille tilbygning til en café, som primært skal bruges i sommerperioden, hvor der er mere behov for plads. Ellers er caféen formentlig inde i 119. Men det kan godt ændre sig stadigvæk. Det her, det er kun en skitse. Selve pladsen håber vi på, at vi kan få lavet en kunstnerisk belægning på det, således at den i sig selv bliver et attraktivt sted at komme for både beboere, men selvfølgelig også for folk udefra. Så i det hele taget, så er det vigtigt for os, at Fanefjord Torv og Torvhallen bliver et sted, hvor folk kommer ind eller hen forbi og siger, wow, der skal vi ind. Det er ikke bare en tilfældig bygning. Bare lige for... Ja. Hvad er den der bygning? Den der, det er det, vi kalder servicebygningen. Der bliver plads til lidt lag, og således at man kan drive selve torvet, og så bliver der toiletter og badefaciliteter til cyklister og vandrere. Og det er så til ved torvehallen her. Og det er det, der bliver café, måske bageri, og så tilbygning til café. Og den tilbygning er lige nu lidt i spil til, at ikke at ligge præcis der, men måske her også. Altså den der bygning eksisterer, det er den gule bygning, som ligger derovre i forhånd. Ja. Bare lige for at give jer et lille løft af, hvordan sådan et torvehal kunne se ud indvendigt. Altså, vi vil meget, meget gerne lave en attraktiv træbygning, som når man kommer ind i den, så føler man sig godt tilpas, og man kan lave den selvfølgelig med overlys og dagslys ind i.
og i de her døråbninger, både indvendige og udvendige, er der også bruges til at lave små stande for dem, der sætter varer derind. Og så kan portene lukkes helt, og man kan holde arrangementer rent. Det bliver nok ikke bryllupper i vintersplage på udefra. Men mindre kan også gøre det. Men er der væg? Altså, I kan se det her. Altså, her er det åbent. Det er lukket, som skal jo bære sig hele. Og så er der port her. Hele vejen ind. Og det vil sige, at i den allermest mørke vinter, hvor det pisker og stormer i, der kan vi lukke port. Men ellers er det vores ønske, at det skal være så åbent som overhovedet muligt, så længe som. Det er jo det, I skal hjælpe os med at skabe liv hele tiden. Vi håber også på at kunne lave faciliteter til supporters. En ejendom, et hus, et sted i nærheden, måske tæt på, hvor der kan være mødefaciliteter til supporters, så det også er attraktivt for dem, der gerne vil støtte og være der med på stedet. Også selvom de måske ikke lige er for at lave noget. På den måde vil vi også gerne knytte mange af de lokale til stedet. Vi siger det nok. Er der nogen umiddelbart? Altså det vigtigste er jo som sagt supporters, hvordan vi kan komme i gang med det. Det vil Steffen tale lidt om, men først vil Marlene lige sige lidt om det her med udvikling af fødevarer, lokale fødevarer. Og det ved vi godt, at det er et langtidsprojekt. Og det er måske ikke noget, vi her kan gøre på et år, måske 10 år. Nej, jeg vil sige, jeg takkede jer til at være med i det her projekt i starten med en smule skeptisk. Fordi jeg kan jo se, hvad der skal til her omkring for, at man kan drive en forretning, og man kan få folk til at komme og købe og være. Ikke kun i sommermånederne, men hele året rundt. Og jeg forstår på de her, at en del af ambitionen med det her projekt var at skabe en platform, så lokale fødevareproducenter kunne ligesom mødes og finde en måde at afsætte deres produkter på, men også ligesom være informationssted eller et sted, hvor man kunne videreudvikle og vidensdele og ligesom finde på projekter sammen, som man har set på andre øer, som Bornholm og Samsø og så videre, at man ligesom har, fordi vi er rigtig mange mennesker, der savner flere kulinariske oplevelser og savner en større kvalitet i de ting, der findes. Så det er sådan, det har været min baggrund for at gå ind i det her, og jeg har lige så mange spørgsmål, som jeg har svar omkring det, og det er en langsigtet plan at få aktiveret producenterne, få fundet ud af, hvordan vi kan samarbejde og få dem til at bruge huset, fordi selvfølgelig tænker man, hvor kunne det være dejligt med sådan et fransk torv, hvor man gik ned med sin lille kurv og sin stråhat og købte friske grøntsager og oste og så videre fra de lokale producenter, og det vil vi også rigtig gerne, men det kræver jo, at producenterne er her, og at kunderne er her, og så videre, så vi håber, at med Torvehallen og med de tanker at få etableret nogle gode kræfter, som kan være med til at løfte den her vision om at sætte Møen på landkortet som et super fødevareproducerende sted. Ja, det var vel egentlig. Yes, det var det. Nice. Ja. Så er det mig, der vil tale, og jeg vil tale om det, der er det vigtigste i den her sammenhæng, og det er nemlig jer. Det var et godt tema at komme over på, ikke? Ja. Og overskriften, det er Fanefjord Supporters, og jeg vil sige, når jeg siger, at det vigtigste, der skal ske i hele det her projekt, som jeg ser det, det er jer. Det er I, der bor på Vestmøen, som skal have et nyt samlingssted, hvor der er mulighed for at bruge nogle af de kræfter, der ligger i jer, og også for at få dækket noget af det behov, der er for at være nyttig og for at kan være med i et socialt samvær. I Stege, hvor jeg jo bor til daglig, der har jeg kunnet observere mange ting, der er opstået, og hvor de bærende kræfter også er sådan en aldersgruppe, der rigtig meget ligner, hvad jeg ser foran mig nu i aften. Rigtig mange unge og nogle få ældre. Eller var det omvendt?
lad mig lige bare repetere, eller sige, sætte ord på, hvad der for eksempel drives i Stege udelukkende af personer, som typisk er taktet lidt ud af arbejdsmarkedet, men som stadig har idéer, lyst til at mødes med andre, også lyst til at dele med andre, og lyst til selv at have et socialt samvær. Og skabe noget, der så også er værd for andre at kigge på og opleve. Det kan både være andre, der bor på øen, og det kan være turister. Jeg vil starte med det, der hedder Møn Supporters, som er startet for cirka 10 år siden, hvor der er i størrelsen omkring 35 mennesker, som hjælper i starten Handelsstandsforeningen med alle mulige af de der også kendte arrangementer, altså kendte ud over øen, hvor der kommer mange mennesker. Det er tirsdagsmarkeder, og det er folkemøde, og der er i de senere år kommet meget andet på, som supporters i virkeligheden er den bærende kraft i. Det er dem, der gør det muligt. De sætter skilte op, de sætter bord op, de passer barn, de pakker det ned igen, og de kører ærner, og de sørger for, at trafikken bliver dirigeret, og der bliver parkeret, hvor man må. Og det er alt sammen noget, man gør, fordi man har lyst, og fordi man gør det sammen med nogen, man har det lidt sjovt sammen med. Det der med supporters, at de startede med handelsforeningen, som de bakkede op om, det har så automatisk og årene udvidet sig til, at det er mange andre aktiviteter, som disse supporters helt frivilligt bakker op om. Og måden man kommunikerer i supporters, det er meget netværksbaseret på den måde, at en har meldt sig frivilligt til at sende mail ud til alle dem, der er med. Det er altså de der cirka 35 mennesker. Og i den mail, der står der for eksempel, jeg giver et konkret eksempel. Hun hedder Kirsten, og hun har rundsendt lige en reminder om, hvad supporters er blevet spurgt om, de kunne være venlige at deltage i her i november. Den 11.11. der vil man gerne have opstillet til julebanko i Mønshallen. Den 17.11. der vil man gerne have vagter ved juletræstændingen. Den 18. og 19.11. der vil man gerne have supporter til lettere opgaver ved VM i boksning. Det står der sgu. Der skulle nok have stået DM i boksning. Ja. Og 22.11. opsætning af julehytter. Og 29.12. nedtænding af julehytter. Så står den nedenunder, og så får I jo et nyt t-shirts. Og vi lægger op til, at der i det nye år også skal være en hustur som tak for indsatsen. Nå, nu er der meldt ud, hvad der er arrangementer. Det der ikke står, men som man også mener med, at være nu sød og melde jer til noget af det her, nogle af jer, sådan vi kan få det gennemført. Og så dem, der har lyst og tid, de melder sig bare ind og siger, jeg kommer den 27.11. og hjælper med at tage juletræet med, og hvad man nu har lyst til. Og på den måde, så bliver opgaverne løst. Ingen behøver at melde sig længe i forvejen. Man kan også bare sige dagen i forvejen, jeg kommer. Og jeg kan bare konstatere, at alle opgaver til hver en tid af alle arter, de bliver løst. Og der er ikke noget med, hvorfor kom du ikke, eller kan du ikke komme, eller du er da også din tur, eller noget. Eller nul af. Hvis man kan, så kommer. Og så har man det interessant på det. Men det er jo ikke bare den del af Stege, der holdes i gang på den måde. Hele turistkontoret bemandes udelukkende af 12 frivillige. Hele Torsvang museet, samlermuseet, drives på den her restaurant, den drives af professionel. Det er Henrik, men resten af museet, det drives af frivillige. Der er 180 medlemmer. De 60 er aktive. Og de kalder sig selv Møns største SFO for voksne. Så der ligger store kræfter gemt, der kan aktiveres i en aldersgruppe, der typisk ikke har nogen meget hård tilknytning til arbejdsmarkedet, men som har lyst til at være noget for andre og lyst til at være noget for sig selv. Der tænker jeg, at det, der nu kan komme til at ske på den anden side af gaden i form af Fanefjordtårn, det kommer kun op at flyve, og det bliver kun noget interessant, og det bliver kun noget godt, hvis det samtidig bliver et sted, hvor vi får skabt en social aktivitet, der er sjov at være med i, og hvor man udretter noget, som føles nyttigt. Og noget af det, der skal i gang, det er jo at få de her lokale fødevarer bragt til tors, så at sige, få dem solgt, måske være med til at gøre borgerstande klar,
får det ryddet op, får det pakket ned bagefter. Det bliver også andre begivenheder, der kan ske derude. Det kan være julemarked, og ja, der vil være en hel masse ting, der kan ske der. Og der skal heller ikke skrives og bestemmes en hel masse på forhånd. Det mener jeg, det skal være op til dem, der vil melde sig til at være med i sådan en løs organisering, vi kan kalde Sandefjord Supporters. Lønnen for den er ren imaginær. Man skal kun gøre det, hvis man synes, det er sjovt og nyttigt og godt og noget ved. Men så får man også en kæmpe løn. For det er sjovt, og så har man noget sammen. Og så er der et sted at være, og man bliver et sted på et landkort også. Jeg synes jo, at Vestmøn trænger til et samlingspunkt. Det er gået lidt op i ligningen i mange år, på grund af strukturelle i samfundet. Men Vestmøn er et stort område med 4.000 mennesker, der ikke har noget naturligt sted at mødes. Sådan i udpræget grad. Man kan mødes hos Arlette nogle sommer uger nede i Hårbøllehavn, står derovre. Men det er for lidt. Så er der Hårbøllehuset, men det er ikke ret tit, det er åbent. Så jeg tror på, at der kan samles folk, der gerne vil være med til det her, i et meget større område. Ja, det var vist, hvad jeg lige ville sige. Men jeg tror, vi også er kommet til, at vi kan åbne for spørgsmål. Nej, vi skal ikke åbne for spørgsmål nu. Jeg vil først lige sige, at jeg har allieret mig med Mogens. Per Nielsen står nede ved køledisken, rækker den ene hånd op. Og jeg har allieret mig med Mogens til, at alle de nu, der har lyst til at høre mere og være med i undfangelsen og skabelsen af Sandefjord Supporters, kan skrive sig op nede hos Mogens med mailadresser og noget, så vil vi sørge for, at der hele tiden ryger informationer ud om tingene, både byggeriet og hvordan det skrider frem, men også om små aktiviteter, vi sammen kan begynde at filosofere over, vi kan drive i gang under hatten, der hedder Sandefjord Supporters. Så Mogens er klar resten af aften med det. Men ellers tror jeg, det må være spørgsmål, vi skal åbne for nu. Ja, værsgo. Hvordan har I allerede nu nogle tilsavn fra nogle af de lokale? Mogens! Mogens har meldt sig. Ja. Men det er også den eneste, der er blevet spurgt. Nå, undskyld, tænk på producenter. Du tænker på producenter. Det er jo dem, der skal være ja. Rundmad. Ja, de bliver i hvert fald midt i. Der har været møde for, er det ved at være et år siden? Mange havde vi samlet 20 producenter, som sagde, ja, det vil de gerne, men der er en betingelse, der skal være et fanfjordsport, som kan være med til at facilitere, at det hele kommer i gang. Men producenter er der, ja. Vi skulle også nødt risikere, at handlen går derover, så vi lukker brusen. Hvordan ligger det så med det? Fordi det ville jo være sørgeligt, de dage, hvor der ikke er åbent derovre, at der så ikke er nogen brus tilbage. Er det Anders, udvilderen, der har bedt om at spørge? Nej, det er, fordi jeg gider ikke gå så langt som helt ind til Stege for at skulle have en flaske med. Jamen værsgo, Anders. Noget af det, som, hvor jeg har gået med i det, og brusens bestyrelse har gået med i det her, altså sagt, at det er en god idé, at vi engagerer os i det her, eller jeg engagerer mig i det her, det er jo, at det vil være en fordel for brusen her, at der bliver skabt liv herude, der bliver skabt aktivitet herude. Så vi tror, at det her det vil hjælpe brusen og brusens omsætning i årene, der kommer. Så du behøver ikke at gå hele vejen ind til Stege. Det herover, det vil hjælpe brusen til at få en højere omsætning. Det er jeg meget, meget sikker på. Og bedre varer. Jamen derovre, der kommer jeg nogle. Derovre, der skal jo komme nogle varer, som vi ikke har her jo. Ja, det der gør, at det er fødevareproducenter, lokale fødevareproducenter, der har jeres centrum for interesse. Man kan godt skabe lokalt samfund og på mange måder. Ja. Og et tillægsspørgsmål til det, har I overblik over, hvor mange der er af sådan nogle lokale fødevareproducenter på Møn, og om de er økologiske eller ikke, og om de har et behov for et samlingssted? Har I lavet sådan nogle undersøgelser? Hvis vi starter med den første del af spørgsmålet, som jo er, hvorfor er det lige fødevarer, som er blevet temaet for det her?
så hænger det sammen med, at vi i arbejdsgruppen ser det som en trend i samfundet, at der bliver voksende interesse om fødevarer generelt. Der bliver voksende interesse om, hvordan bliver de fremstillet. Der bliver voksende interesse om, at de bliver lavet, fremstillet så tæt på, hvor konsumenten bor som muligt. Så det er noget, der passer ind i en trend, der er i tiden, og hvor det ikke har fået så mange steder, hvor det kan omsættes til en konkret handling, som det for eksempel kan her. Her kan vi lave et helt hus om til noget, der står som symbolet for, at den bevægelse manifesterer sig. Så der er en interesse i det, og vi er sikre på, at vi rammer rigtigt i en trend, der rører ung som gammel i hele landet og hele Europa. Hvor mange der er økologiske, og hvor mange der ikke er, det ved vi ikke endnu. Det må vi se, hvordan det er med det. Vi tror, at det vil finde udtryk på alle mulige forskellige måder, meget af frivillighedens vej. Men det kan da godt ske, at vi også skal se, om vi kan lave en økonomi, der gør, at vi måske kan have en kassebestyrer eller noget i den retning. Men det må tiden vise. Vi skal bare huske på, at alt det, der skal ske, det skal vi skabe selv. Og det er alle jer, der står her. Og det er jeres penge, der går ud over. Og det er jeres tid, vi skal bruge. Men I får det hele tilbage igen mange gange, hvis I er med i skabelsen af det. For det bliver noget, vi kan blive stolte af alle sammen. For en del år siden, der var vi nogle stykker, der havde startet om at lave et efterårsmarked. Det er sukkerfabrikken. Sådan i engelsk stil, sådan et grønbøgsværet efterårsmarked. Der kontaktede de alle lokale producenter og fandt ud af, hvor mange lignende lokale producenter der var her på Møl, Sydsjælland og nordlige Falster. Der var over 170 på det tidspunkt. Ja. Wow. Det der så var problemet, når man kontaktede dem, det var, skulle det være en weekend? Ja. Skulle vi også selv have ledninger med? Ja. Så bliver det nok lige svært nok. Ja. Peter, du siger, sådan som jeg hørte det, at torvehallen var sådan en åben konstruktion, der er lavet af træ og uisoleret. Ja. Og det havde jeg sådan umiddelbart lige svært ved at få til at hænge sammen med tanken om, at man skal strække sæsonen. Så det vil sige, at der skal være fødevareproducenter hele året, hvor en stor del af det er det hundekoldt, og der er ikke isoleret derovre. Hvad har tanker I gjort om det? Ja, sådan er det. Vi havde i start en idé om at lave en lukket butik. Men vi måtte konstatere, at det var svært at konstatere sammen økonomisk, både i etablering og i øvrigt også i driften. Så derfor er den løsning, der er lavet nu, det er baseret på, at det er en åben hal, som selvfølgelig ikke kan bruges, hvis der er februarvinter. Men man har da set rundt omkring i Danmark og Europa og andre steder, at torvehal, der er åben, kan godt bruges, selvom det er lidt halvkoldt. Det giver en anden atmosfære. Men det er en åben torvehal, og det er sådan set fastlagt, at det bliver sådan. Så kommer man ikke til at hænge. Jo, det tror jeg også, vi kan hænge ud i caféen. Jeg tror, det er klart, at kan du se det der med nødsæsoner og sådan noget. Altså det, at den kan lukkes af delvist, vil jo gøre, at man sagtens skal holde en marked i november. Ikke lige i aften. Det er dårligt vejr, men i november, hvor man sørger for, at der er læg, og der er godt lys, og der er rart at være. Caféen er åbent og sådan noget. Det tiltrækker os. Vi har jo tradition for, at vi godt kan gå ud om vinteren også til en halsklæde uge på og drikke gløk og spise brunkager, selvom det er skidehavn. Det er nok det mere realistisk, at vi må satse det sådan. Kunne der også være bevægelse og andet, der samlede fagligbjørn på porter? Altså i princippet er det åbent, jeg vil ikke sige for alt, men det er åbent for, hvad vi betragter som noget, der skaber sammenhæng, sammenhold og interesse for festen. Og det vil sige, at det er klart, at det her med, at vi interesseres for udviklingen af lokale fødevarer, som Marlene sagde, vi er godt klar over, at det er et virkelig langtidsprojekt at stimulere det. Så vi ser fanfølgelsen som en inspirationspunkt for det. Og så vil vi selvfølgelig gøre, hvad vi kan, men det er andre, der skal sørge for, at de produkter bliver udviklet. Men altså de helt traditionelle julemarkeder og den type, ja, men andre aktiviteter også. Ja, for eksempel i Sydeuropa, der har de jo morgengymnastik på parkeringspladsen for eksempel, eller sådan noget. Altså, det var bare, om det kun var fødevareorienteret.
Vi er meget åbne overfor. Det er derfor, det ikke skal isoleres. Og så er det, så har vi vendt med et spørgsmål. Rune, om de ligesom kunne få et værested i forbindelse med Torvehallerne. Fordi de har jo simpelthen ikke tag over hovedet. Når du går rundt, så sidder de derude, så sidder de nede ved skolen. De mangler simpelthen et sted at være. Der kunne jeg godt tænke mig, hvis man kunne indrette et værested for dem. Og lige sådan, så ved jeg, vi har jo den der glimrende organisation Stop Madspil, som sidder på lukket tid nede i badmintonhallen, ligesom vores friskole sidder på lukket tid. Der kunne jeg godt tænke mig, hvis man kunne lave en afdeling til dem i forbindelse, det ville høre meget naturligt sammen med kursen. Altså det, der man så bliver fri for at smide ud, så kunne det komme over der og blive dækket ud. I øjeblikket er der jo uddeling hver torsdag nede fra Fanfjordhallen af Stop Madspil. Ja, jeg tænkte, at det kunne være rigtig godt at tænke børnene ind i forhold til fra jord til bord, og hvis det er lokale producenter, at man ligesom får et læringsrum også, hvor man kan sådan lære omkring, hvor tingene kommer fra. Og ja, det er, sådan, det er vigtigt også at have, have et børneperspektiv på det. Og, og dyr, fordi dyr er jo også meget en del af det, som er vedvarer og dyreskue og sådan noget. Ja. Men det kan jeg sige, at det er en af Anders' kokstanker. Vi meget tidligt i arbejdet med projektet, havde vi faktisk en drøm at lave et eksperimentalt køkken, et demonstrationskøkken, hvor man lokale kommer og lærer mad, børnene kommer og lærer mad. Men det er så også samtidig også et lærestykke på, at økonomien og ambitionerne skal passe sammen. Og vi har simpelthen måttet sige, at med de midler, vi har opnået nu, vi har fået næsten 11 millioner, hvilket vi er fantastisk glade for. Vi rækker ikke til alle de ambitioner, der har. Men lige præcis det med bringe madlavning ind i meget bred bestand, det står, altså jeg vil sige, det står i kø. Ja. Så det kunne være det næste punkt. Men vi tager nogle skridt ad gangen. Ja. Men det står højt på listen. Men vores plan er helt klart, at den akse, der går fra lejecenteret forbi brugsen over vejen, forhåbentlig en dag med noget fart på, og igennem Torvehallen og helt over til børnehaven og helt over til byparken. Det er faktisk en akse, som vi meget gerne vil prøve at gøre noget. Det står også på listen. Men hvad så med fanen, som er så en tværgående akse? Ja, men det er jo det forbandede med veje og ting. Kommunen vil meget gerne etablere et bund, hvis vi kan skaffe nogle penge. Ja. Altså, I ved hvor... Altså, vi har fået 2 millioner i støtte på kommunen, hvilket vi er virkelig glade for. Fordi der er enormt mange sparekrav, så vi kan ikke forvente, at de også skal til at begynde at lave fart på i første omgang. Men det er på listen, de er interesseret i det. Så at lave i første omgang en overgang mellem Brugsen og Fanden og Torv er jo helt omgangs. Det vil meget gerne. Ja. Jeg ser klart supporters bevægelsen som det sted, hvor man kan få opsamlet idéer og finde ud af, kan de bære, kan de realiseres, hvordan gør vi det. Hvem vil gerne være med og den slags ting. Så det er en stor del af de der processer, som kommer til at gå. I bestyrelsen i Fanfjord Torv, der vil vi lægge os i scene for parallelt at rejse midler til at kunne gøre noget ved fødevaren. Så det vil vi prøve at tage os særskilt af. Jeps, værsgo. Fondsmidlerne er givet, var det ca. 12 millioner? Ja, knap 11. Er det til byggeriet? Det er til byggeriet, ja. Det er det. Og nedlægningen af søvnes over? Indtil videre, så er de dedikeret til byggeri, som skal ske, hvor det gamle mejeri lå på den grund, og til at 119 kan blive renoveret. Det er det, pengene bliver dedikeret til i første omgang. Så må vi ud og samle flere, sådan at vi også kan udvikle planerne videre. Ja. Men i øvrigt, den tegning, som nok er ved at cirkulere, og som stadigvæk kan cirkulere og også ligge et sted, der er der tegnet de bygninger, der for nærværende ser ud til at være penge til. Ja.